Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Ultra Sun. Som altid må gerne efter en like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Så lad os komme tilbage, fordi jeg lavede igen en cliffhanger. Jeg er mod Kahunaen, den første Kahuna i spillet. Og jeg er mod den sidste Pokémon, der hedder Grab Brawler. Og jeg er bange for, at den bruger et set power angreb mod mig, hvilket den godt kunne finde på at bruge. Så jeg har sendt Oricorio ud, som jeg ikke regner med at skulle bruge særlig meget. I håbet om, at den kommer til at bruge det angreb på mig. Heldigvis er Oricorio har et par flyvende angreb, og det er en fighting-type Pokémon bruger, så jeg håber, det her det er et godt valg. Nu må I se, hvad der sker. Jeg håber, I synes, det er en fed serie fra sig. Holy smokerinos, det gjorde Nas. Det, jeg tror, der kommer til at ske nu, det er, at den bruger den set-angreb. Gør den ikke det? Det tror jeg ikke engang, den får lov til. Nå. Og Oricorio er fuldstændig bims her. Crap brawler nede. Sådan. Level 14. Nå, det ser ud som, vi klarede den første Kahuna uden de store problemer, faktisk. Åh, godt klaret. Tak skal du have. Hvad siger han så? Resultaterne kommer ikke som en overraskelse for mig. Sikke en fin træner, og hvilke fine Pokémoner. Tak på KKK. Åh, og den mægtige Tapu Koko er enig. Måske håbede Tapu Koko, at en dag måske ville komme, hvor du ville være stærk nok til at gøre kamp mod den. Hvis du vil acceptere den her sætkrystal, så vil den tillader trænere at dele deres kraft med deres partner Pokémoner. Endnu sætkrystal. Det er fighting type. Vi har et angreb, som vi kan lære en Pokémon, som er fighting. Vi har Mankey selvfølgelig. Vi har Mankey. Sådanne manna. Grand Trial. Den store prøve er gennemført på den første ø, så er der kun tre tilbage. Så er der et stykke tid tilbage i hvert fald. Observer, Squirbear. Hvis du gerne vil bruge kamptype setpoweren, så skal du bevæge din arm på den her måde. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, fedt nok. Nu, Squirbear. Med den her vundne kamp, så har du klaret alle prøverne på Milimili Ø, som er den første af Alolas øer. Milimili-stemplet er et bevis på på at du har vundet det her. Og med den, så vil Pokémon op til level 35, selv dem, som du har fået i kamp, adlyde dig. Månen om dagen og solen om natten. Nu skal vi se, om du kan få dit hjerte med i alt, hvad du gør. Imens du fortsætter på din ø-prøve, så skal du overveje, hvad det er, der gør mennesker og Pokémoner. Hvad der gør mennesker dem de er, og Pokémoner dem de er, når du møder dem på din vej. Og ser, hvad I begge kan, og hvad I ikke kan. Jeg er sikker på, at du vil møde Tapu Koko igen en dag. Fedt. Der kom Taurus. Okay, Taurus. Jeg har en idé. Hvad med at du ser, om du kan ride på Taurus? Der er ikke nogen grund til, at vi ikke skulle nyde at gå på ø. Han ikke burde nyde at tage på ø-prøven også. Jeg vil fikse alle de små ting, som du skal gøre for at kunne ride på Pokémon. Skal jeg bare. Hvad har jeg fået her? Right, Pager. Hvorfor hopper du ikke op på den? Jamen, det gør det så. Hvad er det her? Sådan, så har vi Taurus. Verden ser ret anderledes ud deroppe fra, ikke? Hey, se skal jeg være. Her i Alola, så låner Pokémon og deres styrke, så vi kan ride rundt på dem. Lad mig lige forklare dig, hvordan det her fungerer. Ja, jeg trykker lige forbi det her. Jeg har en hel serie, hvor jeg har gjort det her. Så hvis du bare trykker Y, så kan du tilkalde alle dine Pokémon, som kan hjælpe dig.
Jeg er sikker på, at du vil blive charmeret af Taurus. Yes. Det er jeg også sikker på. Tillykke, skulle jeg være. Din performance her har været mægtig dejlig at se på. Og det har været sandhed dejlig at se på lige siden, at du, jeg mødte dig ved trænerskolen. Jeg er meget utrolig over, at du vandt uden at bruge din sætkraft. Og jeg ved, hvorfor gør du ikke det, at du stopper forbi Alola Fotoklub for at få et foto? Med Taurus, så kunne du være nede i Havleby på ingen tid. Nå, jeg smutter afsted, og jeg ønsker dig held og lykke på din øprøve, og må fremtiden bringe dig lykke. Jamen. Men en lille smule hjælp fra Taurus skulle være, så vil du være i stand til at smadre igennem de store stykker sten, som er på rute 1. Okay, jeg har en lille ting til dig faktisk. Fedt at få Force-vibe. Force-vibe er et angreb, som efterlader din modstanders Pokémon med 1 HP, når du angriber. Så hold øje med flere Pokémoner og lad Rotom lære alt om den. Men først så vil jeg lade din mor vide, hvad det er, du laver. Når du er færdig med det, så skal du smutte ned til marinaen i Havleby. Yeah. Og hvis du tager imod Havleby, så burde du virkelig tjekke shoppingcenteret ud. Og også Alolas fotoklub. Hvad siger du? Pure. Jeg ved, som Lima snakkede om, han havde virkelig den rigtige idé. Er Lima en mand? Okay. Du burde tage imod Alolas fotoklub og tage et specielt foto, så du kan huske, at du har klaret din første store prøve. Det er godt tænkt, Hav. Og når du engang er færdig med den store prøve, så vil du gøre den samme ting, ikke? Hehe, det er jeg sikker på. Men først, kom så, Tutu. Nu skal du ikke gøre det nemt for mig. Okay, så de skal kæmpe mod Hav og Haler skal lige kæmpe mod hinanden nu. Okay. Hvad så, Kukui? Kan vi komme videre? I er alle sammen ved at blive så stærke alle sammen. Jeg kan ikke vente med at se, hvor meget mere I vil vokse. Okay, det betyder, at vi gør klar båden klar. Lille, kan du hjælpe mig med at gøre den ren? Ja, vel ja. Fedt. Så vi tager vores Taurus baby. Og vi skal... Bum, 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 bum. Vi skal... Wow, okay. Så vi skal egentlig snakke med Moody Ludi for at komme videre. Så det må vi nok ellers smutte tilbage og gøre. Den er totalt nice, den her. Alt går bare sygt stærkt. Og så skal vi ned til sådan en fotoklub, og jeg tror, at den der fotoklub, det er noget helt nyt i Ultra Sun og Ultra Moon. Så det skal vi da lige se på, tænker jeg. Nu hvor der er nye ting, så må man også lige tjekke op på det. Hey. Du gør det rigtig godt, Squabba. Du har nået at gennemføre hele Milimilis Øs prøver, hva'? Og nu har du tjekket 10 Carrot Hill, som er tæt på Pokémon Research Labet. Jeg har hørt, der er meget sjældne Pokémoner der. Hvis du fanger en masse Pokémoner, kan du ikke fange en masse Pokémoner, fordi jeg vil gerne lære en masse om Alolan Pokémoner. Okay. Det er faktisk et ret fedt hint. Hun siger, at nede ved Kukuis hus, der er der en hule, og der er faktisk en hule derinde, hvor du kan komme ind og få fanget Rockruffs. Jeg ved ikke, om de har gemt andre Pokémoner i den her version af spillet, men i Moon kunne du i hvert fald fange Rockruffs, og Rockruffs er nice. Du kan kun fange der, tror jeg. Duk. Sådan, tak skal du have. Okay, vi smutter ud, og så ser vi, om vi kan finde den her fotoklub. Jeg tror nok, jeg kan huske, hvor den var. Ja, jeg tror, det her er rundt om hjørnet. Vi skal ned her. Jeg er slet ikke det rigtige sted. Jeg er slet ikke der, hvor jeg troede, jeg var, tror jeg. Jeg ser lige. Jeg tror, vi skal herned rundt om... Jeg synes, jeg kan huske, at jeg så det her ned til venstre. Altså, vi skal sådan venstre rundt om. Så hvis vi smutter herned, og så her rundt. Og så herind. Jeg tror, det var hernede et sted. Det var en meget mærkelig bygning i hvert fald. Lige præcis der. Lad os lige smutte ind, og så se, hvad de siger til os. Udråbstegn. Hey, træner. Det ser ud som, du har en set power ring. Her ved Alola Fotoklubben, så kan du tage fotos med dine favorit-pokémoner. Og så kan du lave nogle fede poses. Du burde give det et forsøg, når du nu er nået så langt, eller er kommet så langt, eller taget virkelig langt for at komme hertil. Ja. Lad os gøre det fotoshoot klar. Okay.
Ja. Tap, stop, tap. Ja. Den siger, at jeg skal trykke start. Det er der ikke nogen knapper, der hedder. Okay, så vi kan gøre alle mulige mærker her, gætter jeg på. Så nu kan vi kigge mod hinanden. Kan jeg ikke placere dem tættere på hinanden? Ja. Ved du hvad, jeg prøver at finde ud af det. Okay. Okay, vi kan vælge alle mulige ting. Hvad er det her? Hvad bytter vi om på der? Ja. Her kan jeg kontrollere kamera og har det. Okay, det er godt nok kogt det her. Okay. Okay, vi tager et billede. Sådan. Jeg markerer bare... Okay, så har vi simpelthen taget et billede. Jeg synes ikke, det er verdens bedste billede. Men nu har vi et billede. Okay, er det bare det? Så tror jeg, man kan lukke op for nye baggrunde og sådan noget. Jeg vil give dig noget specielt, så du kan tjekke dine fotos på hvert tidspunkt. Jeg har fået et fotoalbum. Fantastisk. Yes. Tak skal du have. Så vi har fået et fotoalbum, så kan du lige tjekke vores ting, når vi vil det. Okay, man kan poppe klistermærker i ens fotobog. Okay, åbne... Hvad sker der her? Okay. Okay. Hvad i verden? Yes, okay. Jeg tror bare, vi smutter ud af det her sted. Det er sådan lidt en mærkelig... Mærkelig tilføjelse, synes jeg måske. Men okay, så skal man dele sine billeder med hinanden. Der er ikke nogen klistermærker gemt herinde, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Vi smutter ud her. Den her musik derinde, den er også stressende. Åh, oh, hey, skal jeg være. Nu så jeg ikke lige, hvad der stod der. Åh, oh, Harvard står der. Og hans pop bliver udviklet sig. Jeg gætter på, at dig og Dartrix har fået et dejligt skud sammen i fotoklubben, hva'? Nu er det på tide, at vi tager hen mod vores næste stop af Kalerø. Her kommer vi. Ja, lad os komme afsted. Nå, når jeg er kommet i gang med alle de her poses og stickers og ting, så kan jeg ikke stoppe mig selv. Jeg bruger overvis på at være sikker på, at Brion ser rigtig awesome ud. Så jeg kunne ikke holde op med at tage en masse fotos af mig selv. Jeg vil ikke efterlade dig her og gøre dig ked. Jeg vil ikke opholde dig her, fordi det her det kommer til at tage noget tid. Så han skal gå ind og have, han skal ind og tage en masse billeder med hans Pokémon. Bare tænk, givet hvad for en slags prøver vi vil møde næste gang. God timing, Skørbørhav. Jeg har lige fået den gamle pige klar til at sejle. Oh ja, og bare for resten, professor. Jeg tænkte på, at jeg gerne vil tage afsted mod Akalaø sammen med Mantine. Og jeg vil gerne se Skørbør tage et skud af Mantine, mens den surfer. What the boat? Okay, skal vi ud og surfe? Og kom nu. Har du virkelig ikke lyst til at ride på Mantine? Jeg er totalt... Det er ikke fordi, jeg siger, at professorens bog både er en stykke junk, men... okay. Nå, Hav, det er helt op til dig. Øens prøve handler om at rejse sammen med Pokémoner efter... Så du må gøre det på den måde, du har lyst til. Ja, vi ses på Akalaø, professor. Lad os tage ned mod Rute 2's Big Wave strand. Okay, så man kommer hen til den næste ø på en anden måde, end man gør i det andet spil. Jeg har noget, jeg gerne vil spørge dig om, hvis det er okay. Helt i orden.
Du siger næppe ja. Dets rigtige hjem er langt, dens rigtige hjem er langt væk herfra, og jeg vil gerne hjælpe den med at komme hjem. Det er ligesom jeg har fortalt dig før, Neppe har reddet mit liv en gang, da jeg var i problemer. Og nu vil jeg gerne redde den. Jeg føler, at der ikke er meget, jeg kan gøre af mig selv. Og siden jeg ikke er en Pokémon, men hvis jeg havde en rigtig træner ligesom dig, som hjalp mig, så ville jeg måske være i stand til at få den tilbage. Men jeg skulle måske ikke spørge en fremmed om hjælp, hva'? Jeg ved, det er kun mit eget ønske, og jeg har ikke noget at gøre. Det har ikke noget at gøre med dig. Selvfølgelig vil jeg hjælpe. Åh, mange tak. Jeg er så glad for det. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg ellers skulle gøre. Så gætter jeg på, at vi to vi vil se hinanden på Akala Ø som det næste. Kiu. Fedt. Så hun spørger om hjælp. Det kan vi godt hjælpe. Okay, vi tager Tauros, og så smutter vi ned, og så ser vi, om vi skal surfe nu. Mega nice. Det her, det er altså lidt sejere end en cykel. Jeg ved ikke, hvad I siger til det, men det synes jeg i hvert fald. Det er faktisk noget sejere end en cykel. Hej. Starpiece. Det ved jeg ikke. Nå. Okay, og var det ikke hernede? Jo, det tror jeg, det var. Halløjsovs. Du har en Ø-challenge-amulet plus normalium og fighting-sæt, så det ser ud som om, du har klaret alle Limas prøver, har du ikke det? Og du har endda kæmpet mod Hala. Tillykke. Det er ham der fake Professor Oak. Okay, hello. Det er godt at møde dig. Jeg hedder Oak. Samson Oak. Jeg er en Pokémon-forsker, og jeg leder efter totem-Pokémoner, som man finder her rundt omkring. Ja, totem-punger. Hvorfor er de så store? Hvad giver dem den brændende aura? Har du ikke tænkt over de ting? Jo. Det er min pointe. Nå, lad mig fortælle dig det her. Jeg vil gerne have, at du samler specielle klistermærker for mig. Og så kan du få din egen slags totem-pokémon. Det er rigtigt. Jeg mener totem-klistermærker. Du kan finde totem-klistermærker her og der. Hvis du finder dem, så skal du bare pille dem af, og så skal du prøve at fange dem alle sammen. Finde dem alle sammen. Hvis du finder 20, som du kan vise mig, så vil jeg give dig en fin gumshoes. Du skal ikke... Lad være med at svigte mig, skal jeg være. Efter... Når det kommer til alt, så er du den træner, som Professor Kukui stolede på med sit Pokédex. Okay, du kan... Hvis du har brug for at finde mig, så kan du... Du kan nå frem med... Okay. Jeg fejlede lige med den oversættelse. Jeg så ikke lige, hvad det sidste var, han ville. Halløjsovs. Havvinker. Okay, så I to er bare venner? Ja, det er vi. Vi er på øprøven sammen. Og nu skal vi til Akalaø. Så det betyder, at I slog Hala. Vores Mantine vil være glad for at have et par stærke trænere som jer til at ride på dem. Fedt, mand. Ja. Så vi skal faktisk surfe på Mantine. Bare hop op på Mantøjen og introducere dig selv. Okay, lad os gøre det. Det skal da prøves. Wow. What is all this? Nice. Det er meget sejt. Can we do it? Aha, hvad skal vi så? Yes, vi finder ud af det. Okay, det kunne være, at jeg skulle have læst det alligevel. Føler lidt, at der okay, er det sådan noget op og ned? Okay, når man kommer mega hurtigt op at køre, så hvad så? Getting airborne. Okay, jeg skal op og flyve nu, så vi skal lige have fart på.
og så skal vi op og flyve. Og det skal man simpelthen gøre ved at flyve helt op over bølgerne. Okay, så er vi oppe at flyve, og hvad gør vi så? Okay, vi skal sikkert op og lave tricks. Højre op, ned, venstre. Okay, så skal vi lave sådan noget gøjl. Det er ligesom de der gamle sådan surfspil og skatingspil. Det er totalt Tony Hawk Pro Skater, vi har gang i nu. Vi kører lige over. Okay, så fik vi nogle point på det. Har det. Det er sådan noget, jeg er elendig til at huske de her skills. Okay. Hvad, så, hvad siger du så? Landing. Okay, så man får flere point, hvis man lander rigtigt. Man skal helst lande rigtigt. Ja, yeah, okay. Åh, ja. Det fejlede altså. Ja, det var rigtig dårligt det der. Okay. Nå, okay. Så, okay. Man skal simpelthen klare det. Det går ikke så meget ud for at kunne bringe her. Det handler bare om at lande. Så må vi hellere gøre det rigtigt. Det tror jeg var rigtigt. Okay, jeg har klaret alle... Okay, så når vi kan se øen, så er vi ved at være færdige. Har det. Okay, så må vi hellere gøre det rigtigt. Okay, lad os bare tage den her. Det her, det bliver, og så tager vi lige land, og så er det det her afsnit. Der kommer sikkert alt muligt snak, når vi kommer i land, men sådan er det. Nå, så er der simpelthen ting i vejen. Okay, der er vildt meget. Og der er tentacles og alt muligt, grineren. Okay, den her bølge er jo højere end den anden. Ah, fedt. Det var et Magikarp splash, eller hvad? Okay, grineren. Okay, det her det er alligevel lidt mere fedt. Okay. Okay, hvornår kan vi se øen? Okay, op og ned. Det er ret fedt det her. Nu kommer øen ud i horisonten, kan jeg se. Åh, jeg var lige ved at ramme den der tentakugle. Jeg ved, om jeg får et eller andet for det her, eller om det bare er sjov spas. Det kan godt være, det er bare sjov spas. Okay, hvor er vi ved at være der? Okay. Der er sikkert en eller anden video på YouTube med en eller anden, der bare går fuldstændig amok med det her og får sådan en perfect score. Så længe man ikke falder ned, tror jeg, så får man ret mange point. Ej, så dummede jeg mig. Nej, fail. Øv. Okay, der er målet. Ej, så når jeg ikke lige den sidste. Nej, det gør jeg sgu ikke. Nå, vi er i mål. Fedt, fedt, fedt. Hvad fik jeg så at score? Ny rekord. F-ball.
Og jeg fik meget for de der Magikarp Splash. Roll, right roll, okay. Åh, nu så jeg ikke, om jeg fik noget. Yes. Okay, så er vi her. Jeg kan ikke huske, der var sådan en visuel repræsentation af, hvor man var henne. Det er Kalerø, næste ø. Hihi Beach, eller hvad så hedder den? Landohøj, eller land... Eller landish... Landohøj, eller hvad end man siger. Okay, vi er nået til Akalaø. Mantine er den bedste. Så hvad tænker du, professor Lille? Jeg tror du, professor Lille allerede er her? Lad os splitte os op og se, om vi kan finde den i byen, skulle jeg bare. Yes. Så prøver vi at se, om vi kan finde vej, tror jeg. Hov, der er en anden bleg mand, der vil snakke med os. Din surfingskills er ret utrolig. Det var som om, du er, dig og Mantine var én. Din score er, lad mig se, 13.288 point. Wow, vi har en ny champ her ved Big Wave Surf Spot. Jeg havde aldrig troet, at vi ville finde en Mantine surfer, som kunne slå den vores gamle champ. Jeg har noget for en champ som dig, så på vegne af Surf Associationen, værsgo. Star Piece. Jeg skal lige tjekke, hvad det er. Her er også Beach Points. 4 Beach Points. Jeg ved, hvad det gør. Jeg ved, at du... Okay, du kan måske stand til at klare det her move nu. Oh, Aerial Lantern. Hvis du kan klare en Aerial Lantern 360, når bølgerne er høje, så kan du prøve at få endnu flere point med andre angreb eller andre moves. Prøv at se, om du kan klare det. Fætter. Fætter, så vi har fået et nyt move. Så er vi på Akala, big, store dreng. Ved du, hvad det betyder? Det betyder et nyt Pokédex. Prøv at finde en masse Pokémoner for at fikse det. Nå, så tror jeg, vi gemmer her. Tusind tak, fordi I har set med. Efterlad et like og en kommentar. Del den her serie med jeres venner. Og så ses vi næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.